아직은 아직은. 할로. 하이. 하이 하니. 어디 수다 준비를 한번 해봐. 방이 방이 포. 웹대야. 해리. 해리 웹. 해리 크루즈. 아이 뭐야. 아이 머니. 하이. 아니 오늘 왜 이렇게 캐스 더 빅. 어, 뭐 hedder det? Jeg tænkte bare at du kunne gøre dig klar på vejen, fordi vi er sådan lidt halvtravl. Først er der kontrakten. Ja. Den må du beholde. Tak. Ja, natholdet. Nej, er det en ægte? Nej, for helvede. Hvorfor er din fod deroppe? Fordi jeg tænkte, at hvis nu jeg dør, så kan jeg det mindste trykke imod med foden, imens du gør det. Mm. Så synes jeg ikke, du er så sød. Nej. Er det til mig? Ja da. Nej. Spil det ikke i bilen, men. Fordi jeg synes jo, vi sidder og har en rigtig hyggelig samtale, og du er meget rar at snakke med. Nej, nej! Den var god. Det ser bare overhovedet ikke sejt ud. Lad os gå ind og lave et program.